Godmorgen og glædelig pinse. Tak for det. Velkommen til gudstjeneste her i Gammel Haderslev Kirke på anden pinsedag. Pinse understreger på mange måder Guds usynlige, men virkelige tilstedeværelse. I måneder nu her, der har vi præster efterhånden vendet os til, at kirkens menighed også var usynlig, men virkelig til stede. Fordi vi har holdt gudstjeneste foran et kamera her, vi har ikke kunne se jer, men vi har vidst, at I var derude, og I var virkelig nok. Men det er jo nu virkelig rart at se, at vi kan være sammen her. Og det faktisk krydser os ind over noget af det, vi skal høre om fra det Nye Testamente i dag. Nemlig, at Gud er usynlig til stede og virker. Men vi kan ikke se ham. Men vi kan se hinanden. Og hvordan er det spændingsfelt imellem, hvad vi gør, og hvad vi ser hos hinanden, og hvad Gud gør? Dette hellige evangelium skriver evangelisten Johannes. Gud være lovet for sit glædelige budskab. Jesus sagde, ingen kan komme til mig, hvis ikke faderen, som har sendt mig, drager ham, og jeg skal oprejse ham på den yderste dag. Der står skrevet hos profeterne, alle skal være oplært af Gud. Enhver, som har hørt og lært af faderen, kommer til mig. Ikke at nogen har set faderen, undtagen den, der er fra Gud. Han har set faderen. Sandelig, sandelig, siger jeg, den, der tror, har evigt liv. Jeg er livets brød. Jeres fædre spiste manna i ørkenen, og de døde. Men det brød, som kommer ned fra himlen, gør, at den, der spiser af det, ikke dør. Jeg er det levende brød, som er kommet ned fra himlen. Den, der spiser af det brød, skal leve til evig tid. Og det brød, jeg vil give, er mit kød, som gives til liv for verden. Amen. Lad os bede. På vort eget nat og dag stiger vi med velbehag. Det forstyrrer freden. Lad os, Jesus, en og hver, som vort liv og lys forkær. Det gør enigheden. Amen. Vi har vendet os til efterhånden, at der er visse sådan karantæneregler på forskellige måder, som har ramt vores land og vores verden. I århundreder har der faktisk været en stærk tradition i kirken for, at nogen satte sig selv i en eller anden form for karantæne. Det er også blevet sådan i de sidste cirka 500 år, at særlige lutherske kristne og andre nyere kirker i forhold til de gamle katolske kirker har peget lidt fingre af dem, der satte sig selv i karantæne. Og det, jeg taler om, det var dem, der gik i kloster. Dem, der gik i kloster, de satte på en måde sig selv lidt i karantæne. De sagde, det der liv, som let bare kan komme til at handle om, at der er alt muligt, der skal gøres, og der skal tjenes, og der skal dit, og der skal dat, og sådan noget, det trækker vi os lidt tilbage fra, og så fokuserer vi på det mest nødvendige. Selvom vi kan være mere eller mindre uenige om, hvordan de regler, der er i vores samfund for tiden, om de er gode, så er vi jo dybest set vel ikke i tvivl om, at intentionerne for dem, det er noget med at sige, at det mest nødvendige, det må gøres. Og så kan man diskutere, hvad der er det mest nødvendige. Men i klosterlivet, der var der faktisk et forsøg på at fokusere og sige, vi holder os lidt i karantæne, vi trækker os tilbage fra nogle ting for at gøre det vigtigste. Og faktisk er det også et ekko af det, som vi hørte i den første læsning. Det var, at den første menighed, efter at Helligånden var kommet på pinsedagen, så fortælles der noget om, hvordan det var, de gjorde. Og det, de gjorde, der står ikke, at de trak sig tilbage, men de prioriterede nogle ting. De prioriterede nogle ting. Og der står meget om, hvad de gjorde, og det de gjorde, det var jo det, der blev set. Der står, at de holdt fast
ved apostlenes lære, ved fællesskabet, ved brødets brydelse, altså ved nadveren, ved bønderne. De var sammen. De var fælles om ting. De delte ud efter folks behov. De kom i templet hver dag, og de priste Gud. Det var en hel del ting. Nogle af de enkleste klosterregler, der findes, de er sat sammen i ord som bed og arbejde. Det var lidt færre ord. Bed og arbejde, men som en grundtilgang til verden. Og dermed også sagt, at verden kan jo ikke fungere, hvis alle folk sætter sig hen og beder hele tiden. Der skal jo så at sige mad på bordet. Der skal arbejdes, og det er en gudvillet ting. Og så kan det lyde lidt som om, der var så mange ting, de gjorde, de første kristne, med det og det og det og det og det og alt det, de gjorde. Var så at sige deres tro så deres eget projekt? For der står meget om, hvad de gjorde. De holdt fast ved, og de var sammen, og de delte ud, og det var det, der kunne ses. Ligesom vi kan se hinanden, og vi kan se noget af det, hinanden gør. Men den usynlige Guds usynlige virke var også til stede i alt det, der skete. For der stod blandt andet også, at der skete tegn og under ved apostlerne. Det var ikke noget, de selv sagde. Så nu skal jeg lige gøre noget hokus pokus for øjnene af jer. Nej, det var Gud, der gjorde det. Og i den allersidste sætning, i den første læsning her, der står der helt tydeligt også, hvad det er, Gud gør. At troen på ham ikke er at gøre det selv projekt. For der står, og Herren føjede hver dag nogle til, som blev frelst. Det var ham, der føjede dem til kirken, til menigheden. Det var ikke noget, menigheden gjorde. Ganske vist fører vi jo kirkebøger og ting og sager. Men det, at mennesker får tro på Gud, det er ikke hverken præster eller kordegne eller nogen andre, der så at sige, gør det. Det er Gud, der gør det. Men det er jo det spændingsfelt, vi lever i. Gud kan vi ikke se, men han virker. Vi kan se hinanden. Og vi gør også nogle ting. Og så kan der starte sådan en konkurrence om, hvad der er vigtigst. Og jeg personligt vil jeg selv med at sige, det er jo ikke så, det er ikke så svært, hvis det er sådan, jeg må have lov til at stemme på en. Så sige, at selvfølgelig er det Gud, han gør, vigtigst. Men betyder det, at det, som du og jeg gør, er ligegyldigt? Nej, det gør det ikke. Og det var det, de var klar over, fordi at de var klar over, de første kristne, at Gud er til. Han er ganske vist usynlig, til stede ved Helligånden. Men han virker, den usynlige Gud, ved sin usynlige ånd, virker nogle bestemte steder. Han virker igennem det ord, han har givet os i Bibelen. Det er det, der ligger bagved, når der står, at de holdt fast ved apostlenes lære. Så var det den undervisning, som apostlerne gav, den var grundet på Gammeltestamentets bøger og på det, der senere blev til Nytestamente. De holdt fast ved det at være sammen. De holdt fast ved nadveren, hvor Jesus jo selv er til stede på en underlig måde, synligt og usynligt. Vi ser brødet og vinen, og får at vide, at Jesus han er i det. Så der er det her spændingsfelt mellem det synlige og det usynlige. Og når vi så kommer til prædiketeksten, så fortsætter den, hvor den anden tekst slap. Den første tekst slap med at sige, at Gud hver dag føjede nogen til, som blev frelst. At det var Gud, der gjorde det. Og så begynder prædiketeksten med et citat af Jesus, siger, ingen kan komme til mig, hvis ikke faderen, som har sendt mig, drager ham. Han siger faktisk, der er faktisk ikke nogen, der har fået den idé at komme til Gud selv. Så kommer nogen, der tænker, ja, men det her er der egentlig. Jeg har måske tænkt, at jeg søgte Gud på en eller anden måde. Det kan godt være, du har tænkt det. Det kan godt være, du har oplevet det sådan. Ja, men så er det, fordi Gud han har spillet dig et pus. For den usynlige Gud, det er ham, der kalder og drager af os med sin Helligånd. Og så behøver vi slet ikke at tage noget fra det og sige, at jamen, det var mig selv, der gjorde det. Og glæder du dig bare over, at hvis du har oplevet, at Gud han har kaldt på dig og sagt og forvist dig så at sige, at Jesus kom for at være en gave og frelser for dig, så glæder dig over det.
Men når man siger det her, ingen kan komme til mig, hvis ikke faderen, som har sendt mig, drager ham, så kan det lyde lidt som om, at Guds kirke, det er sådan en lille eksklusiv klub for nogle få, som Gud han har tænkt sig at kalde på. Og så må man bare håbe på, at man er en af dem, Gud han drager. For tiden her, så øver vi os en del i det her med begrænsning. Det officielle tal for, hvad vi vil være i kirken i dag, det er 56 plus os, der er ansatte, plus de frivillige. Så, og hvis I begynder at tælle, så behøver det, vi er ikke ulovlige, hvad det angår. Men der er sådan noget, folk spørger, sådan, når man møder folk på gaden, sådan, eller så spørger de, har I prøvet at afvise nogen? Har I nået det punkt, hvor I er nødt til at sige nej ned ved kirkedøren? Det har jeg så kunne sige med, hvad sandt er, at det har vi heldigvis ikke været nødt til. Det har vi heldigvis ikke været nødt til. Men når Jesus siger, ingen kan komme til mig, hvis ikke faderen drager ham, så kan det lyde lidt som at sige, ja, men har Guds rige også sagt, ah, jeg vil have så mange ind, og så ikke flere. Og så siger vi nej. Og hvis vi så og siger, spurgte Gud, har du sagt nej til nogen? Har du sagt nej til nogen ved døren? Har du sagt til Sankt Peter, at han ikke må lukke flere ind nu? Og til det kan vi sige, nej, det er faktisk ikke det, der står. Der står slet ikke noget om, at Gud han vil sige nej til nogen. Når det hedder et andet sted, ligesom at kærligheden ophører aldrig, så er det en måde at fortælle os om Gud på at sige. Det er ikke bare sådan en kærlighed af al almindelighed, men den Guds kærlighed, at han vil drage os ind i fællesskab med ham, det vil han med alle mennesker. Så det er simpelthen et spørgsmål om, om vi tager imod invitationen. Så Gud han drager. Gud han drager os alle, og han vil drage os alle sammen ind. Og hvordan lever vi så? Hvis vi har nået den erkendelse at sige, hold da op, hvor er det fantastisk, jeg er inviteret ind i Guds rige. Hvor er det fantastisk, jeg får lov til, ikke fordi jeg er noget særligt, men alligevel så opleves det trygt og godt at være inviteret ind i Guds rige. Hvordan lever jeg så? Og der kan vi godt lade os inspirere af de første kristne, som sagde, at der var nogle ting, de gjorde. De holdt fast ved Bibelens ord. De holdt fast ved fællesskabet. Det har vi jo følt os lidt truet på her på det sidste, om vi måtte være sammen. Og alligevel så er der opstået nye måder at være sammen på. Men der er også noget i det, som de gjorde i middelalderen og før det i klostrene, vi kan lade os inspirere af. For noget af det, når vi tænker på klostre, så ved vi godt sådan, der har jo ligget lidt herovre ved den gamle klosterkirkegård her, og der har været mange klostre rundt omkring, og efterhånden så er klostrene bare mange steder blevet til ruiner. Og så kan man sige, jamen nu er det jo væk, det der var. Ja. Men noget af styrken i det, der foregik i klostrene, det var, at det ikke kun handlede om murstenene. I mange klostre havde man det, der hed klosterregler. Og det lyder ikke sådan særlig spændende, at der er klosterregler. Men det gode og det positive, når man skal se på det i klosterreglerne, så var det nogle regler, man så at sige kunne tage til sig og leve efter. Det var ikke sådan noget skal. Men det med at minde sig selv om at sige, for eksempel, når jeg vågner om morgenen, så begynder jeg min dag med at sige tak til Gud. Når jeg inden lægger mig til at sove om aftenen, så beder jeg også en bøn og siger tak til Gud for dagen, og beder om hjælp til at leve med det, der er svært, og beder om forladelse for det, der blev skævt på en eller anden måde i mit liv. Og det er jo faktisk det, vi har små rester af i det med, at kirkens klokker ringer ikke kun om søndagen til gudstjeneste, men ringer morgen og aften. Det der med, og jeg vokser altså op med at sige, at det hed, at solen den blev ringet op, og den blev ringet ned, men solen gør jo, som det passer den. Og den gjorde altså ikke altid på de tidspunkter, hvor den lokale klokke, hvor jeg voksede op, ringede. Og det er faktisk ikke så mange år siden, der var en, der venligt sagde til mig, at det er jo faktisk ikke det, det hedder. Kirkens klokker kalder til bøn. Den minder for eksempel, den minder om det at sige, hov, det er morgen. Be en takkebøn for natten, og be en bøn for dagen. Og når den ringer til aften, igen en påmindelse. Og det lyder måske ikke vildt fantastisk at sige, ikke også, men det er sådan lidt i stil med det, der foregår ved muslimernes minareter, når de kalder til bøn. Det er en anden, de beder til, og det er på andre måder. Men det er også en påmindelse om at sige, hov, glem ikke Gud. Der er der et fælles træk.
glem ikke Gud. Og fordelen med nu er de her klosterregler, der siger, jeg vil begynde dagen med en bøn, jeg vil slutte dagen med en bøn, osv. Det er, at det ikke er afhængigt af murstenene. Vi har også kunne gøre mange ting. En ting er, at vi har kunne transmittere i de her måneder nogle gudstjenester herfra. Men der findes jo stadigvæk bibler, der findes salmebøger rundt omkring, spredt ud over landet i hjemmene. Der findes det, at man på et hvert sted til enhver tid kan bede en bøn. Dagens tekster minder os om spændingsfelterne imellem det usynlige og det synlige, imellem Gud og os, imellem kærlighed og regler, som lyder som noget, der ikke passer sammen. Derfor vil jeg alligevel runde af her med at læse den tekst, som vi blev snydt for i begyndelsen af gudstjenesten, fordi vi har barberet lidt på gudstjenestens længde for tiden, ved at læse et profetisk ord fra profeten Ezekiel, sagt flere hundrede år før Jesus kom, og før pinsen kom, hvor han summede op og sagde, hvad er det, der skal ske, og hvad er det, jeg vil gøre? Det sagde han sådan her, citerede Gud for at sige, dette siger Gud Herren. Jeg giver dem et andet hjerte og en ny ånd i deres indre. Jeg fjerner stenhjertet fra deres krop og giver dem et hjerte af kød, så de følger mine love og omhyggeligt holder mine bud. De skal være mit folk, og jeg vil være deres Gud. De skal være mit folk, og jeg vil være deres Gud. Se, når man hører til et folk, så ved vi godt, at normalt, så kan man sådan, hvis man vil have tjekket sin nationalitet efter, så kan man kigge i sit pas og se, hvad er jeg egentlig. Men vi ved godt hver især, at vi behøver normalt altså ikke at kigge i vores pas for at se, hvilken nationalitet vi er. Vi ved godt, hvor vi hører til. Vi ved, hvem vi er og hvor vi kommer fra. Og sådan må vi også, fordi Gud han griber ind usynligt, men sandt vide, at vi må være hans folk, og han vil være vores Gud, og vi må høre sammen. Det må vi her, det må vi ud over landet, ja, ud over jorden, med ham, som ikke har adgangsbegrænsning til sit rige, men som har en invitation, og som drager os, og giver, at vi må opleve, at vi føler os hjemme hos ham og være hans folk, fordi han vil være vores Gud. Derfor siger vi lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Far, Søn og Helligånd, du som var, er og bliver en sand, treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Lad os bede kirkebønnen sammen. Du usynlige, evige, almægtige, dragende Gud. Lad dit dragende kald nå ind til os alle og ud til alle. Og lad os aldrig blive i tvivl om, at din kærlighed ophører aldrig. Uanset hvordan vores liv ser ud, uanset hvad andre eller vi selv måtte synes er skævt og forfejlet, så lad os stole på din kærlighed og din nåde. Særligt for dem, som synes, at det er svært eller umuligt at tro på, beder vi om, at du, Helligånd, vil skænke og skabe og styrke den tro, at vi alle sammen for Jesus skyld må være kaldet til at være en del af dit folk i verden. Vær med hjælp hos alle, for hvem livet er svært. Om det er personlige indre ting, eller ydre forhold, på grund af krig og forfølgelse, eller hvad det er. Tak for, at du glædens og livets Gud inviterer os ind i fællesskab med dig i tid og evighed. Tak for, at din kirke findes her i verden, hos os og ud over jorden. Lad dit rige vokse. Og lad tro og håb og kærlighed leve i vores liv, så det også er synligt,
Ikke for, at vi skal kunne prale af det, men for, at dit rige bliver udbredt, også gennem os. Tak for dit ord. Tak for bøndens mulighed, hvor vi også nu i et øjeblik stilhed hver især kan sende en tak, en bøn, en tanke til dig. Tak, at du i dåben gør det særligt tydeligt, at det ikke er en præstation at høre til hos dig. Tak, at vi om lidt inviteres til at smage dig, du som ellers ikke er til at se. Lad os med mund og mave blive trøstet af, at du er her. Vi takker dig for alt godt, som vi får lov til at glæde sig over. Takker dig for mange gode vilkår også her i vores land. Vi beder også for vort land og vores samfund og vores verdens ledere i disse svære tider. Giv dem visdom og vilje og mod til at gøre, hvad der er til ret, hvad der er til gavn for svage og til værn for alle. Vi beder dig for alle familier, hvad enten de består af en eller flere, fra det spædeste liv til det ældste og det svageste. Værn det, Herre. Og lad os være til værn for hinanden. Velsign vores kongehus, dronning Margrethe den anden, kronprins Frederik, kronprinsesse Mary og hele det kongelige hus. Giv dem os alle at stole på dig og på den yderste dag tages ind synligt i dit rige. Amen. Den praktiske afvikling af nadveren foregår sådan her for tiden, at under den næste salme, så kommer Lis rundt og tilbyder et bæger, og hvis man har lyst til at deltage i nadveren, så tager man imod et bæger. Og så efter indstiftelsesordene, så kommer han og jeg rundt med brødet og druesaften, og man bliver på sin plads, og vi kommer rundt til jer med det, og efterfølgende kommer Lis rundt og samler de brugte bæger ind. Så sådan afvikler vi det her for tiden. Lad os rejse os og med apostlen tilønske hinanden, at vor Herres Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen.